TV Fiona vil nu give dig en af vores udvalgte udsendelser her på TV-kanalen. Vi leverer udsendelser til hele Fyn, og vi vil i dag bestræbe os på, at du får en rigtig god oplevelse her på TV Fiona. Vi har derfor sat os som mål, at vi vil give dig nogle gode timer med at se vores TV. Så glæd dig nu til denne udsendelse fra TV Fiona. Jeg vil gerne sige tak, fordi at vi må besøge Ryslinger Tagdækkerfirma, som så holder til i Kværndrup. Men I har startet i sin tid i Ryslinger, måske, eller hvad? Ja, det er rigtigt. Ja. Vi startede i Ryslinger tilbage i 75, og okay. Så i 90 køber mine forældre og naboer andre med ved siden af, og så i 98 udvider man så med det, vi sidder i dag. Okay. Ja. Men dengang var det gamle Ryslinge Kommune, det var, der hørte Kværndrup med, så derfor var Ryslinge Tagdækning jo ikke et problem for at flytte til Kværndrup. Nej, men jeg kan jo se, jeg har sluttet lidt, at det er jo et firma, der kun har en vej, og det er opad, og kører godt. Ja, det er gået meget fornuftigt. Ja, du har en god formand, kan jeg også se, så det er så det er rigtig familieforetagende, kan jeg sådan se. Ja, det er det. Ja. Med fruen ansat også, og ja. Ja, ja. Så vi er tæt på det. Ja. Ja. Så det var jeg glad for, at vi måtte få lov til at høre. Og selvfølgelig så besøger vi også dig jo, for at du er formand for Erhvervsforeningen for Midtfyn. Ja, men jeg vil, det. Men jeg vil da gerne lige sådan røre lidt ved virksomheden, så vi kan se her. Jeg hørte jo herude i forkontoret, at der er gang i tingene. Ja. I har ikke mærket coronaen. Nej, og hvis man skulle kommentere på, om vi har mærket det, så vil jeg sige, så har det været positivt for os, for der har virkelig været sat meget i gang. Ja. Og det har både været fra kommunerne, og det har været fra pensionskasserne, som ligesom har sat ting i gang, som måske først skulle have været kommet om et år eller to. Ja. Så det har været, der har været meget, meget travlt, ja, i hele perioden med corona. Ja, det er jo positivt at høre, fordi der er utrolig mange, der måske aldrig kommer i gang igen. Ja, det er frygteligt. I andre brancher. Ja. Men I har så også fået skub ved, at I fik jo tilskud, hvor det får 25.000 fra, når folk investerer det, eller? Ja, der har været nogle af de her håndværkerfradrag og, ja, og så videre, ikke også, og der har været grønne puljer, og der har været så meget. Ja. Og der er min helt klare holdning, at det skal man droppe, og så skal man sørge for, at man får bakket op om de brancher, der har det svært, altså hoteller og restaurationer. Altså, som jeg også sagde ude på forkontoret her til din mandag, det er jo, at man kan sige, at restauration, hotelbranchen, det er jo dem, der sådan set har mere brug for det. Ja, det er det. Så det kan vi se, når vi kommer, bor her i Nyborg, ikke? Altså, hvor vi kan tage sådan, Nyborg Strand er jo det største hotel, der ligger uden for København, ikke? Altså, jo. Det er med 300 ansatte, ikke? Der har været vel 10-15 stykker derude her, de har lukket fuldkommen ned, ikke? Ja. Og jeg hørte Jan, som er blevet direktør derude nu, som jeg kender godt, han var i fjernsynet den anden aften og sagde, at det var længe inden de får det åbnet op igen, altså, ja, simpelthen. Det er jo, som vi kan sige, at Mette Frederiksen gjorde jo godt med, at hun fik det lukket ned, og sådan set, det synes jeg, men genåbningen, den er ikke sådan lige. Nej, og det er jo svært det der, fordi der er ikke nogen, der har facitliste til, hvad der er rigtigt og forkert. Så det er nok lidt med holdning at gøre, at det er klart, at jeg tror, man hungrer efter at komme i gang igen og, ja, kunne få lukket op på de forskellige ting. Ja. Og så skal man selvfølgelig igen stadigvæk lige være med på, ja, at man ikke får lukket hurtigt op, at man kan styre det. Altså. Men jeg er gang i det ved dig. Hvor mange beskæftiger du? Jamen, vi er 22 på nuværende tidspunkt. Det er flot, det må jeg sige. Det er, og det er, har I det sådan fast, I ligger der? Eller? Ja, det er det. Vi har faktisk været højere op, men har valgt at skrue en lille smule ned for blusset, og blandt andet sådan nogle nybygningsopgaver har vi lagt på hylden, og så koncentrerer vi os om vores mange faste kunder og, ja, virksomhederne omkring os. Ja. Vi kom nu her, jo, så tror jeg, du bor dernede, men jeg har helt glemt, at du bor jo i Ringe. Jeg bor på Ringe, ja. Ja. Det er også en driftig by. Og ja. Men Johnny, du er formand for
erhvervsforeningen. Hvor mange år har du været det? Jamen det har jeg jo faktisk været i 2 år. Og i 2 år? Ja, der er jeg. Ja. Så har været utroligt spændende. Så kunne man sige, at vi skulle jo, måtte jo springe en generalforsamling over sidste år. Ja. På grund af corona. Ja. Så det blev til en beretning, der var lagt op som tekst, i stedet for at den skulle have været holdt. Så det ærgede mig selvfølgelig lidt, men nu får vi chancen, og vi har heldigvis været så fremsynet allerede i slutningen af året, vi lagde vores generalforsamling frem, så det er den 17. juni. Ja, så skulle det være. Og så ser det ud som om, at den genåbningsplan, der er, så passer det fuldstændig som fod i huset, at man kommer hen, hvor man kan være op mod 100 forsamlet. Så, ja. Så det satser vi på. Hvor mange medlemmer har du bagved dig? Jamen, vi er lige omkring 300. Jo, 300? Ja. Ja. Det er faktisk en stor forening, faktisk. Ja, og så er der endda potentielt. Jeg tænker på, at Nyborg, der er det kun 1,5 under, ikke? Ja. Altså, sådan, det, så det er flot. Ja. Og der er godt sammenhold i tingene. Ja, det er der. Vi har gjort det de sidste 2-3 år, faktisk, at vi har lavet sådan nogle netværksmøder. Ja. Så vi afholder 11 netværksmøder om året, ja, hvor af meget forskellige karakterer. Nogle, ja, af dem med sociale arrangementer, andre, ja, hvor at det er faglighed, der er bragt på banen. Og det kan være alt fra, det kan også være foredrag, for eksempel. Vi, ja, kommer i år med 2 store navne, som den ene er Mads Christensen, Blærøven, som man også blev kaldt. Okay. Og Jan Hellesø, ham, ja, der kalder fucker med din hjerne, ja, okay, som kommer og holder et indlæg også. Ja. Så, det er jo nogle gode input at få. Jo. Det er det bestemt, og så er der mange andre spændende på programmet også af, ja, af helt anden karakter, så det glæder vi os til. Ja. Det er, fordi det er vigtigt, at man har en forening, men hvordan I er selvkørende? I får ikke støtte fra kommunen? Nej. Eller? Det er ikke det udlånede medlemskontingent, der, ja, det er sponsoreret, ja. Ja. Og det er godt fortælle dig, at som jeg fortalte dig, så har vi været rundt med alle turister og erhvervschefer her på Fyn. Og det, der er det sjove af det, det er, at der hvor at foreningerne er selvstændige, det er faktisk dem, der kører bedst. Okay, jamen det er jo da. Det må jeg sige, at vi kan tage Bogense for eksempel, ikke? Og også Svendborg, de er, selvom de er flyttet ud, så tror jeg, de får en lille smule der, det er ligesom, jeg har en gammel forestilling om, at hvis jeg er erhvervsmand, så, og jeg skal ind i Forbund Midtfyn, så kontakter jeg nok erhvervsforeningsformanden, måske også fordi, for det er det nogle steder, sådan var det førhen i hvert fald, da jeg var der. Fordi man vil ikke lige ind til borgmesteren i første omgang, for så kommer man i avisen. Det var det en, der sagde til mig en gang. Men altså, ja. Men det er, I har et godt arbejdsklima. Altså, synes jeg, en fantastisk bestyrelse, der alle bidrager og er, ja, virkelig engageret. Og vi spreder os over rigtig mange ting, fordi vi deltager jo i. Der er nogen, som er på vores uddannelse. Vi kører jo, har jo sammen med kommunen, er der jo lavet det, der hedder erhvervsrygsækken. Ja. Og det er egentlig startet et virksomhedspanel, hvor nogle af vores bestyrelsesmedlemmer sidder med i os. Okay. Og så det er på en meget bred kamp, at vi virkelig kigger på alt det, der går på, at der skal uddannes nogle flere. Ja. Vi skal have gjort det interessant at gå i skole, og det er det, der erhvervsrygsækken den egentlig går på, det er, at man trækker eleverne ud i virksomhederne, ja, og ser, at det matematik, man for eksempel, det der er taget hul på, at det faktisk kan bruges til noget. Så det der med at få de der helt unge ud, 5. og 6. klasser ud, og få snus til, hvad er det lige for noget, man bruger matematikken til. Og der er jo altså nogen, kan vi se, der bliver voldsomt motiveret af det der, fordi at nu er det pludselig gjort meget synligt, at det rent faktisk kan bruges til noget efter. Hvor man godt kunne, når man går i skole, sige, hvad skal jeg da bruge alt det her til? Så, ja, så pludselig er der effekt af det. Så det er der virkelig stor succes med, og det jo mennesker er glade for det her. Det tror jeg er rigtig godt, ja, det du siger der. Jeg så Katmendi har i Langskov-skolen, der har de
også nogle elever, der sidder og interesserer sig for robotter, for eksempel. Ja, ikke? Altså, og det er jo det, at man kan sige, at de unge de bliver mere motiveret til at skal søge ud i håndværkerfagene og sådan nogle ting, tror jeg. Ja, lige nøjagtigt. Jo, og der er ingen tvivl om, at det er jo også en af de der, om man kan sige, kampe, vi kæmper, det er jo, at vi vil jo gerne have ligestillet det her at blive håndværker med at tage en kommerciel uddannelse. Ja. At man ikke skal være dårligere stillet, fordi man er håndværker, men at det rent faktisk kræver rigtig meget at være håndværker også. Ja, men det må vi se jo, at i mine unge dage, der sagde, hvis man ikke kunne blive andet, så kunne man blive landmand. Men ja. Der skal man jo også have nu. Det skal man, og der er rigtig mange krav også til landmændene, så, ja. Så der er ikke nogen jobs i dag, som du bare kommer til, fordi... Nej, at, det er rigtigt. Så der skal være noget... Sådan er udviklingen, og ja. Jeg tror også, det er jo fantastisk, altså, at der har udviklet sig sådan der, ja. Jo, og det er jo, at du har et interview med en af de tidligere overlæger, ikke? Hvor han også sagde, at Danmark er et godt land. Altså simpelthen, der er sammenskraft, og der er, så, som man siger, så er dem, der vil diskutere politik, de kan jo diskutere politik, men det er jo som ham, jeg kender, Asger Aamund, han også siger, at det er erhvervslivet, der bestemmer, for det er dem, der skaber føden, ikke? Altså sådan set, der er mange, det har været meget givetigt at så være rundt og besøge jer alle sammen, ja. Og sådan set der, og jeg må sige, det er, jeg må give dig hånden på at se, at det er positivt, det du har gang i med kommunen der, med de der ting der. Ja, jamen der, og det har været et super godt samarbejde, vi har med kommunen, så, ja. Og der er jeg synes, der har været en forandring i måden at tilgå erhvervslivet på, heldigvis. Ja. Så, og jeg tror også, at man i højere grad får øjnene op for, at når der er et sundt erhvervsliv, så trækkes der også nogle arbejdspladser til. Ja. Det vil sige, så får vi også det bosætning, vi gerne vil have. Ja. Og det er også nogle skattekroner. Ja. Og så er det sådan, at det går godt for virksomhederne. Så har de også råd til at sponsere håndboldklubben og tennisklubben og petanqueklubben og hvad der nu ellers måtte være. Ja. Hjert- og dametur, som vi har i ringen også, ikke? Altså, så og alle de der skal bruge penge, ja. For at køre, de kan sådan set mere eller mindre kun komme et sted fra, det er netop fra erhvervslivet. Ja, og det må jeg så sige, at det er jo klart, at når vi diskuterer sådan noget som det her, så kigger man også på, hvordan er fremgangen i kommunen og sådan set der. Og der må jeg sige, at Milfart er jo, det er jo fantastisk, sådan, som de kører det ud af jo, ikke? Altså, jeg ved ikke, har du nogen tal på, hvor mange nye virksomheder I har fået her i sin... Ja, men der kommer nu, jeg kan ikke huske tallene, men der kommer heldigvis nye til, og, ja. Og det er jo faktisk også overraskende mange, der er startet op det sidste år, ja, det er det. Og det overraskede mig faktisk lidt, da jeg så tallene, at det trods alt var så mange, og det er klart, det er mange af jo mindre virksomheder, som skal finde fodfæste, og ja. Det kan være nogen, som af en eller anden grund i forhold til corona måske, ja. Er blevet motiveret til at skulle ud og starte noget op selv. Og det tror jeg, at vi får glæde af. Ja. Senere, jeg ser ikke kun coronasituationen her som negativ. Nu må sige et, at vi har haft positiv fremgang af det i virksomheden, men også på mange andre fronter har man været nødt til at skulle tænke anderledes. Ja. Så det der med, at man kun ser det som negative ting, synes jeg er forkert. Men at man bruger alle de positive ting, der ligger i det, og gør noget ved det. Og en af de ting, vi jo også gerne vil understøtte, det er jo netop iværksætteriet. Ja. Det er vigtigt. Fordi det er jo det, der skal skabe vores fremtid. Ja. Og der har vi jo været i den heldige situation, at den Faberske Fond faktisk er gået ind og har lavet en pulje på 100.000 kroner, så de her iværksættere kan gå ind og søge nogle penge til, at man for eksempel siger, at man skal måske i banken, har man brug for hjælp til at få lagt et budget, har man brug for at lave en forretningsplan, så kan man faktisk søge nogle penge til det. Og så vil vi gerne hjælpe til med at finde nogle mentorer, som faktisk kan gå ud og hjælpe de her iværksættervirksomheder i gang. Det vil vi provere meget, så at man søger ned og kommer ved iværksætter i Faaborg Midtfyn. Ja. Der er mange ting, som vi kan sige, at jeg har lagt mærke til, ikke på det, jeg vil fremhæve også, men vi har sagt, at vi er en erhvervskanal, ikke? Og vi vil gerne have fat i erhvervet og markedsføre det, fordi nu ser du det der med det der, hvor mange unge får, hvor bliver det, hvor kan de unge se det hen, unge, hvis de kommer og snakker med dig eller med kommunen? Altså vi gør jo
meget fra igennem vores nyhedsbrev, ja. Som vi også prøver at gøre lidt mere levende nu med nogle små videoklip og så videre, ja. Så håber vi jo selvfølgelig på, at man kan fange nogle af de unge og nogle af iværksætterne til at komme i gang med det her. Men der er ingen tvivl om, at den store udfordring i det her generelt, det er information. Ja. Og det er det næsten lige, uanset hvad vi laver, fordi at det er budskabet, for TV, kan det er det, og hvis ikke budskabet kommer ud, og der er ikke nogen til, så kan du lave lige så godt program, det skulle være på tv, som man har lyst til. Men hvis der ikke nogen, der ser det, så er det jo ikke nogen større succes. Altså, så det er et virkelig vigtigt at komme ud og få det synliggjort og informeret, markedsført det. Det, der har undret mig meget, det er jo altså ikke, at min far har, det er jo springbrættet, altså simpelthen, de er jo 1100 og nogen tilflyttet os sidste år, ja. Og lavet 217 nye virksomheder. Ja. Og som han sagde derhen, jamen, vi er heller over til trekantområdet. De har jo de gratis broer og det hele. Ja, der, ikke? Ja. Hvordan er din stilling til, hvad synes du om? Jeg vil gerne høre, hvem kæmper for at få afgiften væk på Storebæltsbroen, og hvordan er din forhold til det? Jamen altså, jeg tror, for vores vedkommende, vi har en del arbejde på Sjælland også. Og har I det? Ja, det har vi. Ja. Og jeg vil sige, at vi har jo lært at leve med den, lad os sige sådan. Ja. Og selvfølgelig er det en, kan man kalde det en skævvridning i forhold til, at skal køre til Jylland, at skulle man ikke dele den afgift der i to, så har lagt den på Lillebæltsbroen halvdelen af den, så det havde været ens. Eller have fundet en anden løsning, hvor der ikke havde været noget, så man kunne binde Danmark sådan endnu stærkere sammen. Mm. Jeg vil sige, med den transport, eller den trafik, der er hen over Storebæltsbroen, så tyder det jo i min optik på, at det nok ikke betyder det store. Jeg tror ikke, der er så mange, der er hæmmet af det. Nej, men altså, nu skal vi have her i om 14 dage, der skal vi over så møde Henningsen. Ja. Og der får han jo nogle spørgsmål, fordi jeg påstår jo, at Nyborg lige er utrolig meget for det, ikke? Altså, vi har tilbagegang over det hele, ikke? Ja. Altså, indbyggertallet falder. Der kommer ikke nogen nye virksomheder. Altså, der er jo kun Mo, som var der i forvejen, ikke? Altså, simpelthen. Og det tror jeg, at når vi tænker på, at vi ligger på samme måde som Milfart, ikke? Ja, det kan jeg spørge, det kan du sige. I forhold til det, der er det rigtigt, der kunne man godt have et større marked måske på den anden side, hvis det var. Ja, og så var jeg nærmest interviewet af C.C. Jensen, ikke? Altså, dem kender du sikkert på firmaet der. Og han er jo, Carl Aude, han er jo simpelthen en ildsjæl i Svendborg, ikke? Altså simpelthen. Og de har også vel nok den tre største fremgang, altså på Fyn, ikke? Ja. Selvom de lever ned i det sydfynske. Ja. Og det er jo igen også der, at nu siger I, I har Faberfonden, ikke? Altså i Svendborg, der de er jo nogle ildsjæl der, og jeg blev meget imponeret af, at de bygger nu lige på havnen et projekt til 370 millioner kroner, ikke? Ja. Altså simpelthen, og de siger, at de er ligeglade med Storebæltsbroen, det er ikke det, de går op i der her, så simpelthen, men altså, vi har set i Nyborg, at en tilbagegang på 42 sidste år, ikke? Ja. Altså, at ja, vi har nogen, der hvis de har spørgsmål, de bor på Sjælland, og så flytter de derover, fordi som pensionister, der har man ikke ret meget at gøre med. Og det er jo trods alt jo 500 kroner, ikke? Altså, det er 550 kroner frem og tilbage, hvis man skal over besøg, og så vælger folk at flytte. Det tror jeg i hvert tilfælde, det er årsagen til, at Nyborg ligger sådan, som de gør. For Nyborg ligger jo helt i bunden i forhold til andre kommuner. Ja. Men den optimisme, altså, den har I her i. Det har vi. Ja, nede uden brug. Og du ser ligesom jeres direktør i Fyns Erhverv, at det betyder ikke så meget ved den afgift der. Nej. Men så må vi jo så nye med, at vi har fået det tre spor, ikke? Og så skal vi bare have det sidste til Nyborg, jo ikke? Altså simpelthen. Sådan er det, Men det er jo lækkert, at der er sådan optimisme. Ja. Jeg kan se, det springer lige frem ud af dig. Altså, ja, men jeg er meget positiv. Både af scenen, men også for hele vores situation. Jeg synes, at
at det, vi har gang i Favorit Fyns Erhvervsråd, det peger den rigtige vej. Jeg kan se, at alle de ting, der er sat i gang, de begynder at bære frugt. Vi gjorde det sidste år, at vi lavede en aftale med kommunen om, at vi købte, vi som erhvervsråd har købt 20% af erhvervskonsulentens tid. Så okay. Den råder vi over. Okay. Og der er vi ude og servicerer vores medlemsvirksomheder. Ja. Og kan hjælpe dem med forskellige ting. Og det har vi haft rigtig god succes med. Og det kunne vi rigtig godt tænke os at udvide. Og derfor så har jeg så også en bøn til vores medlemmer om, at vi gerne vil hæve vores kontingent. Fordi vi vil kunne gøre mere for dem. Ja. Så det der med, at mange begge små kunne gøre, at vi kom et skridt videre og kunne gøre netop noget mere for dem og skabe en af de mest attraktive erhvervskommuner i Danmark. Ja. Det er vores ambition. Ja. Jeg siger tak, fordi vi måtte komme og besøge dig. Og jeg vil have lov til at så komme og besøge dig igen, når du har afprøvet alle de ting, du har i gang her. Det skal I være velkommen til. Ja. Tak for i dag. Selv tak. Yeah.